Oh, mashallah. Ja, du er ved at fylde den der, ikke? Som er placeret umiddelbart opstrøm. Det ser vi, om vi kan gøre smartere næste gang. Så. Men det kører sådan set bare nu, ikke? Jo. Som man kan se her, så er bakterien, den har en sort farve, så vi kan kontrollere, at der også kommer noget ned.